vores oversigt og problemformulering har vi 9 punkter. De er følgende. Hvad er Motown? Hvem er Stevie Wonder? Hans periode Motown? Første analyse af Uptight 1965. Hvorfor forlod han Motown? Hvad blev han til? Anden analyse af Part-Time Lover 1985. Hvordan udviklede hans musik sig? Start versus slut. Og til slut en afslutning, konklusion. Hvad er Motown? Det uafhængige sorte pladeselskab Motown i Detroit, sydstatsblues, var en af de mest betydningsfulde pladeselskaber inden for 60'ernes sort musik, grundet Motown evnede at få sine idéer ud i livet. Motowns idé var at skabe musik for hele USA, uanset hudfarve. Musik skulle derfor ikke længere være henvist til et separat marked, i stedet skulle sorte kunstnere anerkendes af den hvide middelklasse. Rammen på Motowns musik var tit og ofte en udtryksfuld gospelvokal, indrammet af en sammensat lydbillede af en solid og meget rytmisk aktiv bund. Denne aktive bund var leveret af bas, guitar og trommer, som havde stor vægt på groovet, samt et mere symfonisk lag med kor herover og atypiske instrumenter som blandt andet vibrafon, stryger og forskellige træblæsere. Samtidig bar musikken præg af talrige ostinater, fremtrædende bas, og ofte var håndklap eller tamburin en del af 2 og 4 slaget, altså afterbeat. Motown havde en særlig lyd, som blev skabt i mødet mellem producernes idéer, samt eksperimenter og den faste rytmegruppe Funk Brothers. Hvem er Stevie Wonder? Stevie Wonder er en meget elsket amerikansk sanger over hele verden, og er en mand, som folk kalder et geni inden for populær musik i det hele taget. Han blev født i Michigan i USA i 1950, og grundet han blev født for tidligt, blev han født med en sygdom, der gjorde ham blind. Trods hans blindhed siden fødslen har denne forhindring i hans liv ikke haft nogen betydning for hans skabelse af musik. Hans øgede bevidsthed om lyd hjalp ham med at skabe levende, farverig musik, der vrimlede mit liv og udstrålede en klar ambition for musikken. Hans musik bar præg af hans altid gode humør, samt hans solrige og positive syn på livet, selv når sangene omhandlede om mindre positive ting, som f.eks. racemæssige, sociale og åndelige spørgsmål. Hans periode i Motown. Allerede i en tidlig alder begyndte Stevie at spille musik, hvor han startede på instrumenter som klaver, harmonika og trommer. Men ved den ven begyndte Stevie at spille musik på gadehjørner. I 1961 og i en alder af bare 11 år skrev han efter at have sunget hans egen sang til Rooney White of Miracles, som tog ham med til en audition i Motown, en kontrakt på 5 år og fik navnet Little Stevie Wonder. Hans brede talent inden for musikken, både i forhold til instrumenter og sangskrivning, gjorde ham hurtigt til det folk kaldte et vidunder og et geni inden for musikken. Allerede efter bare 2 år i Motown lavede den dengang kun 13-årige Stevie Wonder sit første hit, Fingertips, som endte med at ligge nummer 1 på hitlisten i USA, hvilket var første gang, at den 13-årige nogensinde havde ligget helt i top. Dog gik denne succes ned ad bakke de efterfølgende år, grundet forandringer i hans stemme, og nogle af Motown-lederne overvejede at annullere hans kontrakt. De valgte dog alligevel at give ham en chance til, og efter at de droppede Little fra hans navn i en alder af 15 år, gik succesen op igen. I denne alder blev hittet Uptight skrevet, som sendte ham direkte op på den store scene igen. Han begyndte at arbejde i Motowns sangskrivning, hvor han komponerede sine egne sange. Denne forandring blev hurtigt efterfulgt af masser af hits i de efterfølgende 4 år med mere end 7 hits i top 10. Vores første analyse er Uptight, som blev udgivet i 1965 af Stevie Wonder, som sagt er et såkaldt geni inden for musikken, og efterhånden har været det i mange år. I en alder af bare 13 år skrev Stevie Wonder sit andet hit, som i dette tilfælde Uptight, og som endte med at blive et kæmpe hit og lagde sig helt op i toppen på hitlisten. Sangens opbygning danner til sammen storformen BAAB-CAABB formen, som er en udvidet parform. I det tilfælde her dækker A altså over vers og vers plus bro, B dækker over omkvædene, og C over mellemspillet i sangen. Sangen bliver indledt af en intro, efterfølgende af et omkvæd, et vers plus en bro, et omkvæd, et mellemspil, et vers plus en bro, og afsluttende med 2 omkvæd og en outro på få takter. Sangens omkvæd er let genkendeligt og sangbart, hvilket Motown prioriterede højt. Omkvædet ligger i starten, og versen spiller en mere underordnet rolle, hvilket kan gøre det svært at skelne mellem omkvæd og vers. Sangens titel Uptight synges af solisten Stevie Wonder sammen med kor i omkvædet, hvilket gør, at sangens titel bliver en hookline. Sangen har også et gennemgående instrumentalt hook, spillet af bassen og trommerne, som man blandt andet hører i sangens intro. Denne brug af hooklines og instrumentale hooks ses i flere af Motowns sange. De optrædende instrumenter i sangen er piano, guitar, bas, tamburin og trommer.
Sound. Sangen optaget kan opleves som at være autentisk med meget realistisk bandlyd, hvilket gør, at sangen kan beskrives som værende live-lyd. Lydbilledet er opbygget af instrumenter, som kan deles op i 2 lag. Rytmegruppen og et symfonisk lag. Lilletrum markerer grundrytmen og skaber en solid og meget rytmisk bund, hvilket gør, at der ligger stor vægt på groovet i sangen. Trommerne ligger meget frem i lydbilledet sammen med bassen, og trommerne bliver desuden forstærket af tamburinen. Bassen spiller en aktiv basgang gennem hele sangen og har en markant melodisk profil. Guitaren ligger sammen med klaveret akkorder til sangen, alt imens vokalen, som der synger Stevie Wonder, er meget udtryksfuld. Hele denne form for opbygning af et lydbillede er meget typisk for Motown. Jeg vil snakke lidt om soundboxen i forhold til uptight. Dybden. Så bass og guitar og trommer, de ligger alle sammen nært i soundboxen, sammen med vokalen, som høres højt og tydeligt og opleves som værende højt i soundboxens slagdeling, sammen med guitar og tamburinen på grund af deres lyse toner. Klaveret kan opleves som værende fjernt, eftersom det er svært at høre igennem hele nummeret. Panorering. Guitar, bass og vokal de ligger til venstre side og høres derfor ud af den venstre højttaler, mens trommer og tamburin høres til højre side, altså ud af den højre højttaler. På trommerne er både stortrommen, lilletrommen og hi-hatten i spil, som altså ses markeret med pilene. Hi-hatten kører et gentagende rytmisk figur i 16-dels underdeling, altså en underdeling 4. På hi-hatten ses der altså et ostinat i og med, at den rytmiske figur går igen i alle 4 takter. Da lilletrommen og stortrommen udgør samme sted, ses der altså en 8-dels underdeling, altså en underdeling 2. Lilletrommen har beatmarkering, altså markerer den pulsen. På stortrommen ses der et 8-dels offbeat i og med, at der først bliver slået på tværs af pulsen for lilletrommen, altså bliver der slået på overslagene. Tager vi første takt som eksempel, spiller lilletrommen en 8-dels nod efterfulgt af en 8-dels pause. Altså starter offbeatet først på andet overslag, og derfra slår på de 2 efterfølgende overslag. Stortrommen og lilletrommen og hi-hatten har samlet et højt aktivitetsniveau gennem hele sangen. På tamburinen ser vi et ostinat, som også ses på billedet, som spiller på de samme slag som hi-hatten. Altså er tamburinen også en 16-dels underdeling og har dermed et højt aktivitetsniveau. Kigger man på første, anden og tredje og fjerde takt, er der ingen ændringer i det tamburinen spiller. På bassen ser vi både ostinater og modrytmer. Ostinaterne ses i første og tredje takt, hvor det samme motiv bliver spillet i anden og fjerde takt, hvor en anden rytmisk gentagelse går igen. Tager man udgangspunkt i første takt, ses det, at der bliver slået både på første, anden og tredje slag. Dog i stedet for, at der bliver slået på fjerde slag, grundet tredje slagets punkterings 8-delsnode, bliver der slået på overslaget efter fjerde slag, og det danner derfor en modrytme. Guitar. Guitaren kører et gentagende ostinat igennem alle 4 takter. Dette ostinat består først og fremmest af en 4-dels pause, derefter en 8-delsnode akkord og til sidst en 8-dels pause. Ostinatet gentages 2 gange i hvert mønster og udfylder derfor 4 i 4-taktarten. Da der er en 8-delsnode efter 4-dels pausen, skabes der et afterbeat, eftersom 8-delsnode akkorderne i takten markerer slag 2 og 4. Guitaren har et meget lavt aktivitetsniveau, da den kun spiller 2 8-dels akkorder per takt. Piano. På piano ses der en bindebue mellem den første halvnode akkord og den næste 8-dels node akkord. Og dette gør altså, at den første akkord er 5 8-dels noder lang og bliver en synkope. Efter den så spiller pianoet en 16-dels node akkord, en 16-dels pause og en 8-dels node akkord og en 8-dels pause. Dette er opbygningen af et ostinat, som udfylder 1 takt. Den eneste ændring, som der kan ses i ostinatet, er i takt 2 og 4, hvor ostinatets sidste akkord rykkes et antal halvtoner. Første akkord spiller på 1 og 2 slagene, og den næste akkord spiller på overslag og derfor offbeat. Den sidste akkord spiller 4 slaget, altså er den afterbeat. Piano har en relativt lav aktivitetsniveau,
da den indeholder en lang akkord og relativt mange pauser. Hvorfor forlod Stevie Wonder Motown? Lille Stevie Wonder voksede op, og hans stemme ændrede sig. Det gjorde, at han nu ikke kunne synge de sange, der var skrevet til ham af Motown, da de skulle synge sin højere pitch, end han nu kunne. 20-årige Stevie Wonder med hans øgede selvtillid vælger i 1970'erne at producere og skrive næsten alle sine sange selv. For at dette kunne lade sig gøre, valgte han at forlade Motown. Dette kom som et stort chok for grundlæggeren af Motown, Berry Gordy. Stevie var vigtig for Motown, så de gjorde alt, hvad de kunne for at få ham tilbage. Dette lykkedes, da de i 1972 fik Stevie Wonder til at underskrive en $13 millioner kontrakt med dem. Men for at dette kunne lade sig gøre, blev de nødt til at give Stevie Wonder fuld kreativ kontrol og rettighederne til hans egne sange. Stevie var dermed kun væk fra Motown i cirka 2 år, men kom tilbage med frihed. Spørgsmålet er, om dette kan ses på hans nyere musik. Med sin nye kunstneriske frihed blev Wonders karriere for alvor skudt i gang, og han trådte ind i den såkaldte gyldne periode. Wonder lavede adskillige indspillinger, hvor han selv skrev tekst og musik, hvor han selv sang vokalen, selv spillede samtlige instrumenter og selv arrangerede og producerede. Og dette resulterede i en masse albums op igennem 70'erne som Talking Book, Music of My Mind, Inner Visions og Hotter Than July. Hans mest legendariske projekt var dog albumet Songs in the Key of Life fra 1976. Og at han i begyndelsen af 1970'erne nåede sit kæmpe gennembrud, var faktisk et vidunder taget i betragtning af, at han i 1973 var ude for et alvorligt trafikuheld, hvor at han mistede sin lugtesans. Men den musikalske sans, den tog heldigvis ikke skade. I 1980'erne og 1990'erne, der tog Wonders karriere et dyk. Der var længere mellem albums og succeser. Men han fortsatte dog med at være en kæmpe musikalsk inspiration, og i 1982 udgav han sammen med Paul McCartney number 1 singlen Ebony and Ivory. Det var jo Motowns intention at appellere til et bredt publikum, og det kan man roligt sige, at Stevie Wonder gjorde. Hans single I Just Called to Say I Love You fra 1984 blev faktisk Motowns største internationale hit nogensinde. Og han fortsatte med sin udgivelse af albumer og singler op gennem 1990'erne og modtog i 1996 The Grammy Lifetime Achievement Award. Og så holdt han en 10-års pause og udgav først i 2005 A Time to Love. Og så i 2014 der modtog han The Presidential Medal of Freedom af Barack Obama. Stevie Wonder har altså været en stor inspirator for forskellige musikere, og mange af hans numre er blevet genindspillet af andre sangere. Formen af Part-Time Lover ligger meget tæt på den udvidede popform. Altså ideen med at skifte mellem vers og omkvæd, og med det tilføjede kontraststykke. Dette princip følger sangen. Den ender bare ud med en masse kontraststykker, men det er stadig en udvidet popform. Part-Time Lover starter ud med en intro, der var 4 takter, og herefter efterfulgt af et kontraststykke, der også var 4 takter. Så kommer det første vers, der var 8 takter, efterfulgt af et omkvæd, der var 8 takter. Så kommer andet vers, der var 8 takter, og efterfulgt af omkvædet igen, der også var 8 takter. Så kommer der et kontraststykke, der var 8 takter, efterfulgt af et omkvæd, der var 8 takter. Så kommer der et vers med bro, som ender i et break, der var 12 takter. Og til sidst så kommer der et kontraststykke, der var 24 takter, og det ender i et fade-out. Nummeret er en mere moderne og ikke så live som hans ældre, da de indeholder synthesizers og instrumenter som bass, der er elektriske. Men nummeret prøver stadigvæk at holde sig mere hen mod live-lyd, og det lykkes. Nummeret bruger en masse ting, der gør, at det ikke er live, men får det til at lyde live. Derfor bevæger den sig ned mod soundscape, men er stadig på live-lydens side. Keyboardet er placeret bagerst i boksen. Det forekommer, at keyboardet er længere væk, da det har en svagere og en dybere rumklang. Keyboardet panorerer fra både højre og venstre og befinder sig i toppen, da det har en høj frekvens og lyse toner. Trommerne er placeret forholdsvis langt fremme i soundboksen. De er kraftige og har en lav rumklang. Trommerne er dog stadig placeret bag vokalen. Trommerne er placeret midt i med hensyn til panoreringen og nogenlunde midt i med hensyn til afdelingen, dog med en lidt mørk frekvens.
Vokalen er placeret forrest i boksen, og vokalen er placeret midt i med hensyn til panorering og lavdeling. Men i versene har vokalen en lavere frekvens end i omkvædene, hvor han kommer højere op i tonerne. Koret har forholdsvis meget dybde, det fylder meget og har en dyb omgang. Koret kommer fra både højre og venstre, men der er mest tryk på venstre. Koret har en neutral frekvens, da det ligger midt i lavdelingen. Og sidst men ikke mindst, så er bassen placeret bagerst i boksen, da den har en dyb rumklang, og bassen har en meget lav frekvens, den er altså nede i de dybe og mørke toner. Vi vil nu lave en groove og melodisk analyse af sangen Part-Time Lover. Taktarten er 4/4, som ses i venstre hjørne, og tonarten er Des-dur, som blandt andet kan ses på antallet af fortegnene øverst til venstre på papiret. Teksten er varierende, men med gentagelser, der er genkendelige i versene. Kontraststykkerne er instrumentale, hvor vokalen nynner med på melodien. Trommer. Lille tromme spiller beatmarkering i puls, altså på 1, 2, 3 og 4 slaget. Den spiller dermed ostinat gennem alle versene. Ostinat består af beatmarkering gennem hele sangen, plus et par ekstra slag efter hvert 8. takt. Der blev også spillet 1/4 takt på hi-hatten i omkvædet. Trommerne har ikke et lavt eller højt aktivitetsniveau, men mere en slags middel. Bass. Bassen spiller det samme gennem det meste af nummeret, med lidt variation. Den benytter sig af en blanding af 1/4 snore og 1/8 snore, og bruger 1/8 pauser, og har punkteret 1/4 snore i introen. I introen har den en periode på 2 takter, den gentager sig selv efter 2 takter. I første takt har vi 3 1/4 snore, hvor den sidste er punkteret, og så slutter den med 1/8 snore. Det lyder altså sådan her, 1, 2, 3 og. I anden takt er der en pause på 1 og 2, men der bliver imellem dem spillet på og. Resten af takten er som i takt 1. Sådan fortsætter det ind til slutningen af introen. Resten af sangen spiller det nogenlunde det samme, men nogle steder i verset fjerner de den punkterede, så det lyder 3, 4 og i stedet for. Dette plus for ændringer hist og pist blev spillet gennem hele sangen, men forskellige steder. Nogle gange dybere, nogle gange lysere. Bassen har et ret højt aktivitetsniveau. Kor følger rytmen sammen med Stevies nynne i intro og i kontraststykke. Koret synger også noget på Part-Time Lover i versene plus kontraststykke. Koret synger Part-Time Lover i kontraststykkerne. Udover det synger de bare Keyboard/synthesizer. Keyboardet har en periode på 2 takter, gennem næsten hele nummeret. Den spiller altid i afterbeat, altså med 1/4 toner på 2 og 4. På 1 og 3 er der nemlig 1/4 pauser. Dette spilles gennem hele nummeret, hvor tonerne kun har trinvise forskelle i hver periode. Keyboardet har dermed et lavt aktivitetsniveau. Percussion. Der er et restlæg, der spiller et ostinat gennem hele sangen, nemlig 16. underdelinger. Hvordan udviklede Stevie Wonders musik så fra start til slut? Motown havde som mål at lave nærmest garanteret hits for alle. Det gjorde, at der ikke var meget plads til eksperimenter og kreativitet. Efter Stevie Wonder havde fået fuld kreativ kontrol, galt disse regler ikke mere for ham. Før i tiden var det heller ikke ham, der skrev sangene, men nogle professionelle sangskriver, der gjorde det for ham. Nu var Stevie kommet på banen, og nu var det ham, der bestemte. Dette kan man se på hans nyere sange som Part-Time Lover, der indeholder mange kontraststykker og andre små ting udenom selve groovet. Vi har for eksempel i Part-Time Lover et keyboard i baggrunden, der ved slut er meget synthesized. Man kan sige, at det er et lille gimmick, man måske ikke hører i starten. Små detaljer som disse hjælper hans nummer med at få dybde, og dermed gør det til mere end bare et hook, der gentager sig, som man kan se på de mange ostinater, der prægede de ældre sange. Stevies sange har skåret markant ned på gentagelser og ostinater, efter at han fik den kreative frihed. Det er med til at gøre hans sange mere eksperimentelle. Man kan også se, at der sker noget med sangteksterne. Versene er blevet kortere, men mere konkrete, og omkvædene har fået mere fylde, og ikke bare sætninger, der gentages. Med den kreative frihed kan Stevie Wonder nu skrive sangtekster, som passer til ham. Stevie er også gået væk fra de kendte Motown-blæser og har i stedet fulgt udvikling og gået over til synthesizers og keyboards. Men der er stadig spor efter Motown i hans musik. Stevie Wonders musik ligger stadig væk på det simple og catchy.
Man kan sige, at hans nye musik indeholder Motowns idé om at lave hits med hooks, men med Stevies kreativitet og små fifs, og ikke mindst tekster, der fortæller os noget om ham. Overordnet set kan vi altså konkludere, at der ses store forskelle. Ikke bare tekstmæssigt i sangene, men også måden musikken er bygget op på, og hvordan den er udformet.